På verdensplan har ca. 371 millioner mennesker diabetes. Det svarer til omkring 8,3% af verdens befolkning i alderen 20 til 79 år. 306.638 danskere har diabetes, altså har hver 20. dansker diabetes. 10% af dem har type 1 diabetes, 80% af dem har type 2 diabetes, og de sidste 10% har type 1,5 diabetes, hvilket ofte tæller ind under type 2. Type 1 er en autoimmun sygdom, det vil sige, at de insulinproducerende celler i bugspytkirtlen er blevet ødelagt af kroppens eget immunforsvar. Type 2 er også kendt som gammelmandssukkersyge og kommer ofte af dårlige livsstilsformer. Type 2 kan også være arveligt. Billedet du ser her er en figur af homostatisk kontrol af blodsukkeret koncentration. Hvis du kigger på midten inde ved planken, ser du, at planken tilter, når man spiser et måltid. Det er fordi, at indholdet af glukose stiger, hvilket medfører, at bugspytkirtlen frigiver insulin til blodet. Insulin er et hormon, som sender besked til leveren om at omdanne glukose til glykogen, der lagres i både lever og muskler. Det gør, at blodsukkeret falder til et neutralt niveau. Når så man ikke spiser, altså mellem måltider, vil blodsukkeret falde, som gør, at bugspytkirtlen igen sender et nyt hormon, glykagon, til leveren, som omdanner glykagon til glukose, som igen stabiliserer blodsukkerniveauet.